Han er ligeglad på Ja, så må han da holde lige lidt. Ja. Det er jeg lidt. Se. Det kommer ind. Jeg ser, der er ulve. Nej. Jo. Der er et ulve derovre. Ja. Så kommer du tæt på dem. Den har kanden der. Den har røg. Du skal bare passe på ulven, der går, der skal køre toget over den her hælder. Man skal være forsigtig. Ja, det skal han. Det er han også. Pas på, ulv. Tommy. Det er godt. Det er så han lige også. Jo, det er da mega hyggeligt.